Skal du være vaccineret for at rejse sydpå til sommer? Kort svar, nej. For at komme afsted til sol, varme og kolde drinks, skal du kun opfylde et af de følgende tre kriterier. Du kan fremvise en negativ covid-19-test. Du har tidligere været smittet og har udviklet antistoffer. Eller du er blevet vaccineret for covid-19. Vaccinen er altså ikke et krav. En negativ test er alt, du behøver for at kunne komme på en fantastisk ferie til sommer. Vi ses i varmen meget snart.